Som forberedelse til vores tur til Tyskland har vi brugt A Better Route Planner. Den synes jeg bare fungerer fint, så det er i hvert fald bare en indikation, men det er ikke tilstrækkeligt. Men det er et fint udgangspunkt, og her kan man sidde i ro og fred og planlægge så langt hen ad vejen, og kombinere det sammen med Google Maps, hvor man kan finde restauranter og diverse samtidig med. Hoteller og det hele har vi booket i forvejen ud fra A Better Route Planner, hvor det så ud til, at det var passende. Og den kan man så printe ud, så man har lidt papir med sig på vejen. Så er det morgen. Det er tid til at køre mod Tyskland. Hunden er glad, konen er glad, alle er glade. Så er vi klar til vores tur til Neue Münster. 92% på batteriet. Jeg er glad for mig. Så er Elisabeth nede og hente hendes kuffert, som hun skulle købe i Vejle. Og vi har fået byttet de ting med. Der kommer hun. Hun ser glad ud. Nå, så kom vi til Åben Rå. Og vi skulle egentlig have startet med 100%, men vi startede kun med 92%, og så skulle vi egentlig ankomme med 37%, men vi er på 48. Skyldes selvfølgelig, at vi har været lidt på med vejarbejde, men samtidig så skulle vi egentlig af til Vejle, hvor vi skulle aflevere noget, så vi har kørt lidt længere, end vi skulle, og alligevel så har vi mere strøm, vi regnet med. Men nu er det tid til at tanke op, og på den her Ionity-plads, hvor jeg troede, der var mega fyldt, der er der kun 2 biler. Det skal nok gå. Så fik den lige startet op. Den burde sgu da gå helt op på 2. Uden forvarming. Uden forvarmning, så får man bare ikke ret meget strøm. Sølle 127 kW. Det går ikke. Nå. Det bliver nok ikke bedre. 130, 132 i en flad kurve har den kørt et stykke tid nu. Så det kan lære en at huske at forvarme sit batteri. Så er vi i Albæk. Der. Og det pisser nogenlunde både med tid og ganske pænt forbrug af, at vi gav den gas med op på mod 160 på motorvejen. Og vi skal egentlig bare lade op til, hvor meget skal vi lade op til, Sebastian?
Vi skal lade op til 90%. Der må vi hellere få kølet den i, så vi kan komme ned og få en schnitzel. Ja. Nøgmønster. Ganske fint sted. Fuldbesættet. Og stadig høvler den på med 130. Ikke lige optimalt, den bruger skyde noget højere. Den er stadig på 70. Burde være noget voldsommere. Nå. Vi skal snart ned og snitse. Så. Det ser ikke godt ud. Her står Smukke. Jeg har ventet. Jeg har fået sådan en lille middagslur. Og så er vi klar til at komme ud. Goddag, goddag. Så er der stav. Nord. Masser af stav. Vi er på vej til Mini Wunderland. Vi mangler kun 25 km kø. Det skal nok gå. Hvorfor sidder vi og spiser her ved Sandho? Fordi vi ikke har fået noget at spise nu. Fordi der var politi der, hvor vi skulle hen. Men vi fik gået hvor langt? 5 kilometer? Nej, jeg elsker at overdrive, men vi har gået langt. Til gengæld, så har jeg bestilt en bananvejsbær. Det bliver vildt. Ellers så er vi ved frisk mod, og vi er klar til at køre mod Central-Tyskland, Fulda lige om lidt. Alting har bare fungeret, og ingen uheld. Det er bare perfekt.
Bare være med, bare være med. Nå, så lykkes det at få startet den skide stander. Og nice. 200 kW. Den skyder bare på nu. Sådan skal det være. Det var mega besværligt. Så let som det var i nøglemønster, så er det bare ultra besværligt her. Hvorfor? I don't know. Det virker bare den her gang. Så er vi ved Hertsvest, og igen, så skyder den jo bare afsted. 200 watt. Kilowatt. Ej, det kan alle biler. Og 100. Hvor er mor henne? Det kan ikke finde ud af det. Nå. Ellers, så kørte bare ud af. Vi skal lige have en gang frokost her, så fortsætter vi. Pladsen er igen fuldt besat. Og vi har sørme en Ioniq mere at holde op. En dansk Ioniq. Perfekt. Skal vi se, hvad han skyder op med. 219. Der er også skrald på. Nå, det var noget af en omvej, vi kom på. Men det lykkedes os der at finde det. Skønt sted. Masser af plads. Super sted at være. Der er masser. Og hvad med bilen? $232. Det er okay. Det er okay. Det kan man godt leve med. Godt man ikke har en, der ikke er så hurtig. Så. Ganske fint til at finde. Route planner virker faktisk alligevel. Selvom vi har bøvlet med det. Tidsmæssigt så er vi lidt bagud. Så. Ellers er Smukke glad. Den får en masse energi på. Og vi skal lige have tanket op til natten. Vi når lige at komme og se lidt af Fulda by. Og så skal vi have fundet noget drikkevarer med på hotellet og noget føde. Og så et check-in på hotellet selvfølgelig. Skøn. Lad os se, om den bliver ved. Det fungerer bare, det Ionity. Ionity og Hyundai, det fungerer. Så er vi i Petersburg. Prøv lige at se et lækker hotel. Og vi har fået et anden etages værelse. Det glæder vi os til. Og i aften, der er jo fodbold. Gonna take it slow. Nå, så er vi kommet til Orenbak. Og stor kø på 4 standere.
Det er ikke meget. Vi må nøjes med det, der var. Så er vi klar. Så skal vi mod Olching. Vi har 296 km på gasometeret, og vi skal 163 km frem. Alle er glade. Der er god varme. Hunden det gisper. Blæseren kører for halv kraft. Så der er rigtig dejligt. Og der er jo køl i rygladen jo. Så man lige kan få lidt kulde, hvis man lige synes, det er lidt for varmt. Det er dejligt. Så. Ellers er vi klar til München. Er I klar, hunder? Det siger ja. Let's go. Nå, så er vi kommet til Friedberg, som vi umiddelbart ikke lige kan søge på Ionitys felt. Vi har kørt ganske fornuftigt. Pæn økonomi. 163 km med forbrug på 5,2 km per kilowatt-time. Og vi har ikke kørt snaller. Vi tror simpelthen bare, at det er fordi, at der er varmt. Okay, også temperaturen udenfor. 31 grader. Solen skinner bare, og vi går fra et koldt lokale ud i varmen. Nå, men Friedberg, der stod der skulle være 12. Sidste gang var vi godt nok i kø ved den forrige stand. Det her, det er helt anderledes. Der er bare Ionity over det hele. Check this out. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 og 12. Her kommer vi helt sikkert igen. Vi kommer med 100% igen her, når der er så mange frie Ionity-standere. Så er vi på den her med mange lader, og det hele det går bare nemt. Ej, den ene den fungerede ikke rigtigt. Men den her, den ser sgu da ud til at... Ja, se det. Jeg kan sgu ordentligt se det her solskin. Der er altså meget sol. Kan vi ane det? 227 skyder den afsted med. Og 50. Vi skal lige have toppet op. 229, så vi får trods alt lidt strøm på. Og det er godt. 230. Rekorden er stadigvæk 245. Jeg ved ikke, om vi kan slå den. Hunden er klar. Og så kan vi gå over og spise derovre. Skal vi det? Alles funktionieren. Nå. Så er vi i Olching. Og det her, det er et, som der står, et smart hotel. Men det er det bare ikke. Det er det ikke. Ikke når man er Jan og er 59. Så er det ikke smart. Man skal indtaste alt. Og det værste er det hele. Vi finder alle dataen. Men det eneste, der går galt, det er, i mit bogstav, der er der et ø. Det kan man ikke indtaste her. Så man kan simpelthen ikke indtaste det. Man kan ikke indtaste sit navn korrekt. Hvad sker der så, Sebastian? Så må man ringe. Og hvad får man, når man ringer selvfølgelig? En telefonsvarer. Sådan. Men heldigvis, efter jeg var ved at gå ud med gode skin, og vi var ved at, jeg bare vil sige, fuck det lorthotel, det er unsmart. Og så finde et rigtigt hotel. Så ringer telefonen, og så er det med sendt en, der ringer tilbage. Og heldigvis, så kan Jan, der er skrab til tysk, han kan det der. Så hun finder ud af at rette det i deres system, mit ø til et o. Og tingling, så fungerer det hele. Alle er glade. Jeg er stadigvæk lidt irriteret. Så næste gang vi overvejer sådan en smart hotel, så no go. Men ellers, så de her 30 grader, vi havde, har fået uvejr til at bryde løs. Og det står i stikker.
det var sjovt at køre i vores klimaanlæg. Der var så koldt inde i bilen, så vi kom udenfor, så blev vi helt blæst tilbage af varmen. Godt. Overnatning her. Næste stop er Berchtesgaden i morgen. Så nu skal vi have fundet noget at spise, og ellers slut herfra. Hej. På vej mod Berchtesgaden, sidste top-up sted. Og vi skal lige have toppet en lille smule op, så den lader faktisk ikke det vilde. Heller ikke forvarme batteriet, og det regner ikke. Det regner lidt i dag. Og nej, det er ikke, det er ikke min hund, I kan høre, der kører. Det er ikke min hund. Så. Men masser af plads. Sidste stop. Der er ikke flere ladestandere, før vi ankommer i Berchtesgaden. Så er vi ankommet til hotellet, der er lukket. Så vi måtte vælge alternativt spisested indtil videre. Hvad tænker vi, Sebastian? Er det gået okay? Hvad siger vi, Superkonen? Den er ikke godkendt i bagedysten. Du var super. Men, God, de her øl, de har Spitzenklasse. De røg bare ned. Jeg må ikke få flere i dag. Det er aftalen. Du må godt få flere i dag. Bare ikke inden vi kører. Bare ikke inden vi kører. Ellers så har det altid været nemt. Det har regnet, men det stopper. Solen den skinner næsten. Næsten. Vi er snart klar. Hotellet kunne vi ikke komme ind på. Der var lukket. Så, men vi må komme ind kl. 3, så det gør vi selvfølgelig. Men lige nu så sidder vi og nyder en dejlig is. Efter at få en spicy gangutter. Og en Cordon Bleu og en tynd nudelsuppe. Men resten har været Spitzenklasse. Altså, vi laver jo bare de bedste øl i Tyskland. Sådan er det bare. Ej, jeg er godt klar, det er ikke omnipullo, men det går nok. Vi skal i gang med desserten, så vi vender tilbage. Vel ankommet til Berchtesgaden, og der var bjerge og bjerge og vores hotel. Og i morgen er det op til Eagles Nest og bagefter Nationalparken. Det bliver så godt. Så er vi kommet til vores hotel. Og vi er lidt møre efter en god lang dag. Fine hotel. Her sover Elisabeth og Sebastian. Jeg er blevet forvist til snorkerummet og tæt på toilettet, så jeg med lethed kan gå herud. De sidder vanlige 5-6 gange om natten. Men ellers har vi en god tur venlig i morgen. Ja, vi har faktisk 3 nætter på hotellet. Ikke bare 1, men 2 og 3 nætter. Det bliver så bare